Vi er på besøg i en villa i Aarhus, hvor plusmaleren netop har afsluttet malerarbejdet. Det ser fantastisk ud, og de er rent faktisk stadigvæk i gang med lige de sidste detaljer. Og i dag der skal vi interviewe Ibrahim fra plusmaleren for at høre, hvorfor de er så gode, og hvad de anvender anmeldelserne til dagligt, og hvordan kan man egentlig vinde 3 år i træk. Ibrahim, vi står i en villa i Aarhus, og I er lige blevet færdige med maleropgaven. Ja. Kan du ikke prøve at fortælle os om, hvad det er, I har lavet her? Så vi har malet hele facaden, vi har malet skorsten, vi har bygget tøjtestillads, vi har malet alt træværk rundt om huset, både udhæng og sternbrædder. Så har vi også malet indkørslen til murvægge og lavet en skarp lige sokkelkant. Så vi har været hele huset igennem. Er du tilfreds med resultatet? Det er jeg. Er din kunde tilfreds? Det må man sige. Og det er vel det hele handler om her. Ja. Det er det her med kundetilfredshed. Hvordan arbejder I med kundeanmeldelser i plusmaleren? Altså ved at besvare den, ved at dokumentere med billeder, ved at gøre kunden så meget tilfreds, så vi kan få nogle gode anmeldelser. Og hvad betyder det for jer at have gode anmeldelser? Altså vi bliver meget stolte af det, og mine kollegaer bliver også stolte af det, og vores medarbejdere selvfølgelig, de bliver meget stolte af det. De gør det bedre og bedre, når de får et skulderklap fra os. Men det er også forretning for jer. Ja. For man må sige, når I henter anmeldelser ind, så er det jo med henblik på at markedsføre jer med det. Ja, så er det jo flere kunder, der henvender sig på grund af de fine anmeldelser, vi har på Anmeld Håndværk. Kan I mærke, at de kampagner, I kører, konverterer bedre, når I anvender anmeldelser og jeres kåringer? Ja, det gør det, fordi vi bruger også Anmeld Håndværk og logo og pokaler, som vi har vundet til at markedsføre os. Nu har vi oprettet flere kampagner, end hvad vi havde før. Men det beviser på, at vi har gjort et godt stykke arbejde og har været fortalt til at vinde de pokaler der. Hvor mange kunder vil du tro, I får på grund af anmeldelser? Faktisk, vi får en stor del kunder fra Anmeld Håndværker, fordi at de har læst vores anmeldelser, har været inde og kigge på vores baggrund, og har set, at vi har nogle rigtig gode anmeldelser. Vi får det at vide tit, at folk vil have os på grund af vores anmeldelser. Hvad er jeres fremtidsvisioner? Skal I være store? Vi skal blive større. Skal I blive større? Ja. Hvad er din egen drøm? 20 plus ansatte. 20 plus? Ja. Bruger du underleverandører, der er medlem af Anmeld Håndværker? Det gør jeg, ja. Og hvorfor vælger du dem? Fordi så ved jeg, hvad de kan levere og præsentere. Vil du anbefale andre at melde sig ind i Anmeld Håndværker? Selvfølgelig vil jeg det.